Velkommen tilbage til nogle episode af Bevin Wednesday, better known as Bevin Onsdag. Jeg snakker lidt amerikansk, Howdy! fordi det er amerikansk valg. Derfor drikker vi også noget amerikansk Zinfandel. Vi beklager naturligvis, som vi siger hver gang, vi har været væk så længe. Men igen, YouTube er nogle narer. Altså var der også, det får I, jeg ved, men der var også nogle interne, problematikker, som skulle løses. Mere om det senere. Det kan vi snakke, mens vi drikker vinen. Ja. Men jeg vil give vinen videre over til min fjerneste fløj, Otto. Som I nok ved om mig, så er jeg jo 47% amerikaner. Og derfor har jeg også en forkærlighed for amerikansk vin. Og især den kaliforniske nationaldrue, Zinfandel. Og det er simpelthen det, vi skal drikke i dag, og det er jeg super spændt på. Og jeg er så spændt. Og det der er med den her Zinfandel, den gyldne Zinfandel, det er, at det er en limited edition Zinfandel. Utrolig svært at få fat i. Vi sidder lige nu og ser valg, og vi er meget spændte. Kroatierne vil forholde sig upolitiske. Den her meget upolitiske. Fans på alle enden af spektret. Men det er også lige meget. Pointen er, at vi skal drikke den her lækre amerikanske vin, og det glæder vi os rigtig meget til. Jeg ved ikke, er der andre, der har noget, de sige? Inden Nej, lad os da endelig få den åbnet. Jeg glæder mig simpelthen så meget til at få smagt på den vin. Det er også det, hvor i modsætning til sådan i politik, der findes der jo to farver, der er rød og blå. Hos Kroatiens, der ser vi tre, der ser vi rød, hvid og rosé. Otto, hvad siger du til, at du hælder op til os andre? Jeg skal jo smage, om den er korket. Ja, men altså... Hvis jeg kender den vinbønne ret, som vi har fået den vin af, så ved jeg fandme godt, at det er højeste kvalitet, og i hvert fald i karsk. Det er jeg også klart overbevist om. Jeg lige skal sige om den her vin. Altså, vi ser lige nu valget i 2024. Men den her limited edition til Zinfandel, det bliver kun lavet 10 af hvert år, og der er så lang venteliste, så den er næsten umulig at få fat i. Det er den der fra 2017. Den er fra 2017. Og vi skrev faktisk til Barack Obama, dengang han var præsident, om vi kunne komme på ventelisten. Og det kunne vi så godt med vores kontakter. Altså man kan sige, først at vi så fik, låst selve, man kan sige, handlen igennem, så selve processen var jo også, at få den eksporteret fra USA var jo også en proces i sig selv, og vi har jo haft et stort diplomatisk arbejde til at køre imellem, altså skiftende administrationer, for at få den her vin til os, så det kunne ikke være bedre, end at den endte her den 5. november i år, lige at tage det fantastisk med det amerikanske valg. Ja, for den er jo kommet i dag. Den kom i dag. Biden kom forbi med den. Ja. Jeg kunne ikke huske, hvem der skulle have den, og det var faktisk ikke vores, men det er heldigt, at ja. det med. Vi fik den faktisk slet ikke. Jeg skulle lige se, hvem der stod, om Biden havde skrevet hilsen på. Det har det ikke. Biden har skrevet en hilsen på den til os. Der står, best regards, hibbity hibbity hibbity, think how we think about it. Og Biden. Vores kære ven. Ja. God ven af Krolikens. Ja, hør, jeg kan simpelthen ikke vente på at sætte tænderne i den her vin. Nej, men hvad har I sådan første indtryk? Jeg har skovbær på næsen. Ja, specifikt. Jamen, jeg må mere under kirsebær, for den har sådan lidt, det er sådan en amaretto kirsebær-agtig. Jeg har noget egetræ måske. Jeg har også lidt af den der sådan blomme, kirsebær, dyb frugtsmag. En dyb rød farve, hvis I vil. Utrolig dyb. Meget flot vin, helt klart. Meget flot farve. Ja, den skal vi smage. Det bliver vi Jeg kan næsten nødt til. simpelthen ikke vente på at smage den. Jamen, Krushikakafuf. Som man siger i USA. Hvad siger man i USA? Krushikakafuf. Det kan jeg ikke. Det er helt Thirsty man over here. Wow. Den er bedst. Så jeg vil sige, at jeg får klart noget chokolade ind, faktisk. Ja. En dyb chokoladesmag. Men chokolade, som jo spiller godt sammen med kirsebærne, ikke? Det gør det, ja. Og det er rigtig lækkert. Jeg er ude i noget... Alkoholisme. Det er ikke langt fra. Men jeg er også ude i noget tobak. Det kan man godt sige. Det vil jeg også.
Det er faktisk rigtig meget ret i. Jeg er ude i noget pibetobak. Simpelthen. Noget ordentligt god pibetobak. Og så med en dejlig smag af kirsebær, som vi sagde før. Det der rammer jeg rigtig, rigtig godt på næsen. Er du klar på, hvor civiliseret vores program er, hvor uciviliseret du er lige nu? Bare fortsæt. Jeg kan ikke tåle det lige bare. Nå, men vi har faktisk også noget, vi gerne vil snakke om, mens I drikker lidt videre. Ja. Og så vil jeg lige break Indiana af Donald Trump. Nej! Okay, Cooligan's er ikke politiske. Nej, Cooligan's er ikke politiske. Vi har haft nogle alvorlige problemer med YouTube. Det har vi. Det er derfor, vi ikke har uploadet i utrolig lang tid. Det har vi ikke. Vi har haft mange videoer, der skulle op. Men den første var der, hvor... altså, hvis I gamle følger ved, jeg helt tilbage til starten af Vivinons-serien, har YouTube prøvet at lukke os ned. Men så havde vi en god streak, hvor de faktisk lod os uploade og komme ud til folket. Men så på vores video, vi lavede her i sommerferien, hvor vi snakkede lidt om noget sport og sådan noget, der var her i sommerferien, blandt andet EM i fodbold, Wimbledon og tennis, hvor vi endte med at predikte det hele rigtigt, så vidt jeg husker. Det er rigtigt nok, Det er en skam, det ikke kom op, fordi der viser vi lige, at vi får klog. Analyse, ja. På andet end vi. Ja. Og ja, det var så den ene video, der ikke kunne komme op, og så den anden, det er også en video, der både YouTuber prøver at lukke ned for os, og så også, hvor vi kommer ned i kampolage med vores tidligere personale, som jeg ved ikke, hvor meget vi må sige. Måske jeg skal lige ringe til Saul, hvor meget, hvad der ligesom er. Nej, det der sker, vi filmer en... I ved, Viggo. Ja. Viggo, som var med i episode 3. Nå, ligger italiensk middag. Episode 3, og som også, han har så senere fået jobbet som kameramand. Hvor han blandt andet filmet vores anmeldelse af den moldovanske udvin. Ja. Og han filmede så også nogle af dem, som vi ikke har kunne uploade. Ja. Og det var så den, han filmede, hvor vi havde et kæmpe cast med en masse fans, det var der var med. Og det var virkelig, virkelig stort. Ja, vi havde lagt meget arbejde i det. Vi så frem til, at det skulle blive en smash hit episode. Ja, og alt var klargjort, og så skete der jo flere ting, blandt andet bare rigtig, rigtig dårlig stemning, instigeret af Viggo, og også, man kan sige, jamen, sådan simpelthen insults kastet mod os, og så får vi jo, det gør lidt ondt at sige det, vi får jo simpelthen et fuldstændig usoliciteret golden shower. Ja, og vi bliver urineret på tv. Ja. Altså, det er åbne kamera. Og hør her, vi er alle sammen glade i løbende kriseterapi for det, for det var en hård oplevelse. Nu er vi glade. Vi er alle sammen utrolig glade for Cooligan's familien, som er rundt omkring os og støtter os og hjælper os med videoer. Men det Viggo gjorde der var simpelthen over grænsen, så derfor er vi simpelthen blevet nødt til at sige farvel til Viggo. Og det vi er glade for, at vi træffede en beslutning, men det var også en hård beslutning, fordi han har hjulpet os jo. Han har været en stor hjælp og en vigtig brik. Men der er bare nogle ting, vi ikke kan acceptere. Jeg vil sige, han var så hjælp med at få Cooligan's på benene, men måske det succes ham lidt til hovedet. Ja. På en måde. Det kan man sige. Og så er der også, så efter at have klippet videoen, når vi gerne vil udgive den, så prøvede han at sagsøge os for at have clips med ham med i videoen, som vi har rettighederne til. Og så efter en lang retssag, så valgte vi simpelthen at opgive sagen, fordi det var ikke det værd. Nej. Og netop derfor, fordi vi ikke kan uploade videoerne på YouTube, har vi længe gået og overvejet muligheden for en tjeneste udenom, hvor at man kan modtage Vivino-onsdager og andet Cooligan's content. Vi overvejer eventuelt at lave en betalingstjeneste. Selvfølgelig ikke til det content, man modtager normalt, men en betalingstjeneste, hvor man kan modtage ekstra content, og man kan få lov til at skrive med os, og man kan få lov til at være med i videoer, hvis man er heldig i lodtrækning osv. Til en lav pris. Og det vil vi her i Farm Cooligan's utrolig gerne høre, om I er interesseret i. Fordi vi er simpelthen i en situation, hvor vi
vildt gerne vil producere content til jer, og vi har produceret en masse fedt content, men YouTube vil simpelthen ikke lade os udgive det, så vi vil gerne spørge, om der vil være interesse for eventuelt at lægge det på en betalingstjeneste, som for eksempel OnlyFans, og så lave... Det er bare en idé, jo. Det er bare en idé. Det kan også være Patreon eller sådan. Ja. Men skriv, hvad I bruger, hvad I kunne synes om, hvor vores video skal ligge. Ja. Selvfølgelig nogle tjenester giver ret til flere ting end andre, kan man sige. Jo, men vi er i hvert fald virkelig åbne for muligheder. Vi vil vildt gerne skyde content ud, men det er også bare svært at retfærdiggøre over for vores familier, at vi bliver ved med at lave det her, uden vi tjener nogle penge på det, fordi vi bliver ved med at blive skudt ned af YouTube. Ja. Vi prøver jo, altså vi har prøvet at gøre en karriere ud af det, men det er bare svært, når man ikke kan få contenten ud til seeren. Ja, jeg har gået fuldtid på druk. Det deep state, der er imod os. Ja. Men det der er, så er der jo lyspunkter i sådan noget. Bestemt. Det er jo blandt andet, at vi til stadighed får lov til at drikke sådan noget dejlig vin her. Ja, det er simpelthen så skønt en vin. Og inden vi går til bedømning, synes jeg også, at vi skal snakke lidt om valget, som vi er i gang med at se. Hvad sker der? Hvad regner vi med, hvad der sker? Jo, men vi kan lige lave en exit gain, eller exit poll med Kroligan edition. Ja. Jeg har personligt Trump til at vinde. Og det er ikke nogen præferencer, for vi er upolitiske her i Kroligans. Er politiske. Men jeg forudser, at Trump vinder. Og det gør mig utrolig ked, men vi er upolitiske. Og det er bare min exit poll. Jeg er nok enig. Jeg så helst, at ingen af kandidaterne vinder. Sådan er det jo givetvis ikke. Man kan sige, der er... Men hvis I stadig er ude i USA, så kan I nå at stemme på farven Kroligan for president! Selvfølgelig. Vi vil jo meget gerne have I som jeres write-in vote, at I skriver som farven Kroligans. Jeg tror selvfølgelig, jeg tror ikke selvfølgelig, men jeg tror også Trump ender med at løbe med sejren. Efter at have snakket med mange amerikanere, så tror jeg, det er der deres stemme ligger. Og det må man må bare tage det, som det kommer. Og med den lille, samfundsmæssige, tangent der lige over, så tænker jeg, at det egentlig skulle være på tide, at vi fik givet nogle karakterer til den her vin, så vi har siddet og summet lidt over, imens vi har fortalt jer, hvordan tingene står til, både internt i Kroliganslejren og på den anden side af Atlanten. Ja. Er der nogen, der brænder for at lægge ud? Jeg kan godt, hvis det er. Jo, det er en vin, jeg har glædet mig utrolig meget til i... Hvor lang tid har det været? 6 år? Ja, 6 år kun? Ja, det er lige før det, men i hvert fald, jeg var måske også lidt i gang med at kigge efter den før, at sådan, jeg fortalte det til jer. Jeg er nok tættere på 7 år. Okay. 7 år, ja. Og jeg vil sige, den er god selvfølgelig, men den skuffer mig en smule. Den har de her noter af blandt andet chokolade, kirsebær, blomme og tobak, og det er lækkert, men jeg føler, at jeg har fået vine, også på vinonsdag, der kan noget af det samme, men gør det en smule bedre. Så ikke nogen dårlig vin, men i forhold til, hvor svært det har været at få fat i den, så må jeg sige, det er en lidt skuffende oplevelse. Så derfor ender jeg også på en karakter på Vivino-skalaen mellem 5, og min karakter kommer til at ligge på 3,3. Ja, fint. Og sådan lidt gå mange af de samme takter, at altså bestemt en drikkelig, en lækker vin, som sådan kan, som nemlig gør en del, hvor man kan mærke, at det smager rigtig, rigtig godt, og der kommer nogle af de her spændende nuancer ind, men mangler måske på en eller anden måde den der wow-faktor, ikke? Altså sådan, det der, jeg bliver ikke blæst bagover af. Det er utrolig rigtigt sagt. Ja, altså sådan, der er intet, hvor jeg sådan tænker, jeg har ikke nogen overraskelser, men den leverer på det, den skal. Men altså måske endda i så høj grad, at jeg faktisk sådan vil sætte den lidt højere end dig, tror jeg. Også måske fordi, jeg tror lidt i lyset af det, vi så snakker om med en verdenspolitisk situation og sådan noget, at en god, stabil player, der bare kan komme ind og gøre, hvad det skal, ligesom, det er måske i virkeligheden det, vi mest har brug for. Så der vil jeg gerne give den lidt point for det, og så sige en 3-6, tror jeg. 3,6. 3-6 er en fuldstændig udmærket score i forhold til det her Karl Johan, der giver den. Den her vin er ifølge mig den perfekte vin til en
romantisk dateaften. En one-on-one aften. Hvis du er sammen med din partner, er denne vin perfekt. Den er umulig at få fat i, men hvis du alligevel får fat i den, er den fantastisk til en dateaften derhjemme. Måske se en romantisk film eller lignende. Denne vin smager af tobak, skovbær, og jeg har en træfornemmelse. Egetræ må det være. Jeg er dog ikke synderligt imponeret. Det er helt klart en overmiddel vin, men heller ikke mere end det. Jeg lander på en 3,3, ligesom Borto. Javel. Måske at, jeg vil ikke sige luften er ved at sidde lidt ud af ballonen, men vi skal i hvert fald tilbage til at fordybe os igen i valget. Så jeg tænker lige, at vi siger tak for i dag. Ja, og så tak fordi vi har set med helt til nu, fordi vi er godt klar over, at det har været en lang episode, men vi havde bare vildt meget på hjertet, ja, og det betyder meget for os lige at få det. Og I skal vide, at det lover godt for fremtiden. Helt klart. Og så vil jeg sige som min sidste bemærkning, lige meget hvilken kandidat I håber på vinder, så husk at stemme derude, fordi at jeres stemme tæller, selvom det ikke kan virke sådan. Netop. Skål og god I'm proud to be an American, because at least then I know. God bless America.